Peter Hansens billede er malet med en nærmest impressionistisk teknik. Det vil sige, at oliefarven er sat på i små adskilte strøg og er ikke blandet på lærredet, men derimod på paletten. Man kan også se, at han, inden han maler nye strøg ovenpå, har ladet den første farve tørre. Og det vil sige, at oliefarven trækker ikke op i det, der allerede er på maleriet. Og så har han også brugt en lidt mere tør farve til at skildre gruset på gårdspladsen, hvor farven kun har afsat sig på toppen af det underliggende, når han har trukket penslen henover. Den pastose måde, som han maler med her, er meget forskellig fra det, vi for eksempel ser i et billede som Anna Petersens maleri af en Bretagne-pige, der ordner planter i et drivhus.